alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg tænker, at jeg begynder at filme igen, når der sker noget spændende. Fordi jeg synes, det var meget hyggeligt at filme til jul. Men det har også bare været sådan nogle korte videoer, hvor der ikke rigtig er sket noget spændende. Og jeg synes selv det bedst, at jeg filmer, når der sker noget spændende. Så jeg prøver lige at se, hvad jeg rykker herop. Univeller. Nej, jeg må lige holde jer, fordi jeg prøver lige nu at pakke en elkedel ud, som vi har fået af Olivers søster, tror jeg. Ja. Nej, Olivers moster. Fordi vores elkedel har været meget livsfarlig, faktisk. Når vi har hældt vand ud, så har der dryppet vand ud over det hele. Og det elkedel har også været nogle år efterhånden. Så det er jo meget godt med en ny elkedel. I dag der skal vi i zoologisk have, og vi er mere eller mindre på vej ud af døren nu. Jeg skal bare lige have ordnet mit tår, og så skal jeg have lidt varmere tøj på. Og Oliver har smurt madpakke, så det skal vi ikke tænke på. Og så skal vi bare hygge os i dag. Det tror jeg også, vi har brug for, fordi hele denne uge, der er der mange ting, der skal laves. Vi har mange arrangementer, og det bliver rigtig hyggeligt, men det er også bare, hvor man tænker, jeg vil have en slapper. Nu sidder vi i bussen, og vi er ved Hellerup, og jeg sidder her og gaber. Og Lurpe, jeg har drukket kaffe. Måske skal han en kop kaffe mere. Det ved jeg, at det er han ikke helt tilfreds med. Nej. Men i dag bliver meget stille og rolig dag. Og vi skal se masser af nye dyr, som har fået unger. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. I næste år, der bliver der lavet lidt om her i zoologisk have. Her er det i gang med at gøre klar til nogle pandaer, som kommer i 18. 19. Så er det i 19, de kommer? De bliver færdige med det i 18. De kommer først i 19, tror jeg. Nå, ja, okay. Og der kan I se, hvordan det kommer til at blive. Og jeg vil selvfølgelig lige holde jer opdateret, når der sker noget nyt herovre. Klokken 12:30, og vi får lige lidt at drikke og spise her. Og vi har besøg af en lille unge, meget sødt. Hun har taget et eller andet på julepynten, og så går hun bare rundt med den. Meget cute egentlig. Men cola, og der sker ikke så meget. Dyrene de er gemt væk, fordi det er hundekoldt, og det har småregnet. Og det er lidt øv, men sådan er det jo en gang imellem. Så det er ikke så meget, jeg får filmet herinde, men sådan er det. Vores pingviner. Jeg hedder Elle, jeg er dyrepasser blandt andet her på pingvinerne. Og vi sidder heroppe en lille smule og fodrer de af fjerboldene, der har lyst til at komme og spise. De plejer at komme, der går så lige. Hov, pas på.
går lige et øjeblik, så tager de altså mod til sig og kommer op. Her i vores anlæg, der har vi 37 Humboldt-pingviner. Og skal man ud og finde dem ude i naturen, så skal man altså en tur til Sydamerika. Langs Chile og Perus kyster, det er altså der, hvor lige nøjagtigt denne her pingvin har den hører til. Hej! Helsingør station, og både Oliver og jeg har lige taget en skraber. Jeg faldt i søvn lige da vi kørte fra Københavns Hovedbanegård, der faldt jeg i søvn. Og Oliver har vågnet sådan 4 gange. Lidt øver, men så har vi i hvert fald fået slappet af, så det var meget godt. Jeg tror, jeg skal hjem og have noget kaffe måske. Jeg har ikke valgt at filme, når vi har været til vores arrangementer, fordi at det er med mine søskende, og så var det med Olivers kusiner, og jeg tænker, at de nok ikke helt vil være på YouTube, og jeg tænker også, at jeg skal have lov til at nyde at være sammen med min familie uden at filme. Men jeg vil have noget kaffe nu. Jeg har glemt lige at filme til jer. Vi har først bare slappet af. Jeg har prøvet at redigere min video. Det er min vlog for juleaften. Jeg mangler bare lige musikken, og så skal den bare gemmes og uploades senere. Og så har vi set hænderne fuld med at fulde, tror jeg den serie hedder. Og lige om snart skal jeg ud og kigge på noget aftensmad. Og jeg ved ikke helt, hvad det skal være nu, fordi vi faktisk ikke er særlig sulten. Så har vi lige set Power Ranger, og jeg sidder og er i gang med at uploade vlog. Og så har jeg lige siddet og skrevet med folk på Snapchat. Det synes jeg er mega hyggeligt og dejligt, at I gider at komme med videoidéer, så bliv indlændig ved med det. Og hvis du kunne tænke dig at følge med på de andre sociale medier, så vil jeg selvfølgelig skrive ned i beskrivelsesboksen, så kan I altid tjekke det ud på et eller andet tidspunkt. Og i morgen, der laver jeg et julegave haul, som kommer over på min anden YouTube-kanal, som jeg også lige vil skrive ned i beskrivelsesboksen. Så er vi styr på det. Lige nu, der sidder jeg ved vores spisebord, og jeg er næsten færdig med at uploade video, og sidder og prøver at få mit knæ til at blive godt igen. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det, men i sommer, der havde jeg lidt smerter i knæet, og det kommer og går desværre. Det er lang tid siden, jeg har fået ondt i knæet, så lige nu sidder jeg med sådan et knæben, og håber, det snart går over. Det har været en meget stille og roligt dag i dag, og det har vi også haft brug for. Og jeg håber, at I har nydt jeres juledage og jeres juleferie, og at I kommer godt ind i det nye år. Jeg vil i seng, og så må vi se, om mit knæ snart gider at tage sammen og blive ordentligt. Men vi ses selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!